Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal jeg vise nogle ting, som jeg har købt i dag i Fields. Ligesom i går, at jeg købte noget på Fisketorvet. Og ja, altså jeg har købt mange, jeg synes jeg har købt meget få ting end i går. Sådan nogle ting, der måske lidt mere har brug for. Ja, okay. Jeg tænker bare, at vi skal gå i gang, så ja. Her kommer den første ting. Den her blyant. Ja, jeg synes bare, den er pæn, fordi jeg har lige købt det nye Chasamica Penalhus. Og så har jeg også købt sådan nogle blyanter til. Og det glemte jeg så lidt. Au, den stikker mig. Au. Okay, men som sagt, jeg har købt et Chasamica Penalhus. Jeg glemmer så mange ting. Og så har jeg købt nogle ting til mit penalhus, for jeg føler sådan, jeg har brug for nogle gange at sådan genstarte sådan det helt nye penalhus. Også når jeg snart skal i tredje og sådan noget. Godt. Så ja, som sagt, det var sådan en her blyant, og den er meget skarp. Det er derfor, det går rigtig ondt. Og så er der sådan noget glitter hernede for noget. I har sikkert set den i bog og idé eller sådan noget. Ja. Fordi jeg lige har spist mad, så gav mig altså meget. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror, det er en tradition for mig. Ja. Så ja, det var en mega dejlig, pæn blyant. Au, så stikkede den mig lige. Au. Okay, ja, som sagt, det var en rigtig god, pæn blyant. Og ja, jeg tænker, at vi skal gå videre til den næste ting, som der også kan være i mit penalhus. Så den kommer lige her. Det her. Altså, jeg er ikke så stor fan af topmodel mere, men jeg har altså stadig nogle topmodel ting. Men, altså, det er sådan, okay. Det er fordi, jeg føler ikke, det her det minder om topmodel. Jeg synes bare, det var pænt, altså. Ja, hov. Se, først er det et hjerte, der er et viskelod, der er blyantspidser. Og så kan man vende den. Hov. Så. Og så kan man. Jeg skal lige have styr på den her. Og så kan man. Ja, ej, den er dårlig, den her, tror jeg. Nej. Jeg får lige fikset det her. Ja, der går i stykker. Så, ja. Men vi har kvarterning på den. Det er meget godt. Det var jeg sgu da lidt ked af det over, når jeg får penalhuset i morgen. Jeg troede lige. Men altså, jeg skal lige se. Det der går helt i stykker, det her. Se, jeg kan åbne sig her. Det var ikke meningen. Nå, en dum ting. Og den ligger vi lige heroppe i hjørnet. Og så, ja. Det er så en meget pæn pakke, synes jeg. Jeg gemmer altså sådan nogle pakker, og så kommer min mor ind på værelset. Og lige skal gå lidt rent på mit værelse, for jeg aldrig overgår det. Grunden til, at jeg ikke sidder oppe på mit skrivebord, det er, fordi der er rigtig mange, rigtig mange ting. Og så kommer min mor lige ind sådan, jeg smutter lige det her, jeg smutter lige det her. Og det ligner der noget i. Ej, der var så sådan en, sådan en her ting, den kunne stå i. Det har man da ikke brug for. Nå. Så næste ting, det er, at den kommer lige her. Jeg har en venneduster hjemme her. Jeg elsker sådan nogle tusser. Hov, der er en, der lige vender forkert. Og det er sådan nogle duftertusser. Dufte. Ja, jeg tror, hedder det ikke dufte? Jo, det hedder dufte. Duftetusser. Tusser. Ja, jeg er lidt dårlig til at sige tusser, tror jeg. Og ja, som sagt, det var duftetusser. Og jeg synes, de er så pæne. Og det er lige præcis, det passer jo lige til mit penalhus. Til mit nye penalhus. Okay, og så ja, jeg har bare altid ønsket mig en. Mine veninder, de sådan siger, at de kommer helt fra andre lande og sådan noget. Så tænker jeg, jeg får aldrig fat på dem. Så var jeg inde i bog i dag, og lige pludselig, så gik jeg bare forbi. Så kiggede jeg sådan her. Ja, dem skal jeg have. Og så sagde jeg til min mor, vi skal have dem der. Mor, vi skal have dem der. Så ja, så købte vi dem. Og så laver jeg den her video, og så viser jeg dem. Har jeg ikke et eller andet der? Nå, det er bare sådan en ris på min mobil, som der bare går lige ind i mig. Lige ind i mig. Nå,
Så jeg tror lige, vi går videre til næste ting. Jeg taler om alle mulige andre ting. Så vi ser lige en lidt kedelig ting nu. Altså, som sagt, det var en meget kedelig ting. Det var sådan en tråd, men jeg har brug for det. Men det er fordi, jeg har allerede lige købt en, hvor jeg ikke har brugt den. Noget af den, og så kan jeg bare ikke finde den. Altså sådan, jeg har 2 af dem her i forvejen. Jeg kan bare ikke finde den. Det er simpelthen så typisk. Nå, ja, det var bare sådan en lidt kedelig ting. Og nu kommer det rigtig spændende. Synes jeg selv i hvert fald. Okay, så den... Hvad synes jeg er spændendest? Det allerspændendeste, det kommer til sidst. Okay, så det spændendeste kommer til allersidst. Men der er 2 ting tilbage, og det er tøj. Det skal jeg ikke lave jer til. Så det kommer nu. Det er lige her. Jeg elsker det. Jeg elsker. Fordi jeg tror ikke, jeg har hørt det her. Nej, det har jeg ikke. Jeg skal nemlig til Mallorca i sommerferien, og jeg glæder mig så meget. Så meget. Og jeg synes, den er sådan en... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det. Okay, jeg kan lige komme herop og vise det. Se. Det er sådan en... Altså prøv lige at overveje, hvordan den kommer til at sidde på mig. Det bliver så pænt. Og jeg laver sådan nogle gode clips derovre på ferie. Og jeg glæder mig. Jeg kan ikke vinde det, altså. Det er bare sådan... Lige om lidt. Ej, jeg sagde lige midt. Okay. I lige om et. Okay, lige meget. Nu taler jeg om alt muligt andet. Så ja, det var en mega pæn nederdel, synes jeg. Og jeg elsker det her sådan, jeg elsker sådan nogle nederdel, der har sådan noget her i toppen. Bare sådan mega pæn. Så ja, det var bare den her. Og så den aller sidste ting, den elsker jeg. Den kommer her. Det er den her. Jeg er så glad for den. Man kan også få den i alle mulige andre, eller en anden farve. Det er sådan en grå en, men jeg synes, den var lidt pænere i lyserød. Og så sådan, det er meningen, at sådan, der skal være sådan lidt prikker. Sådan. Det skal ligne, at det sådan er for lang tid siden, så de bare sådan, det er sådan, der er revet på. Det er revet på. Og så står der, på den her trøje, så står der Hello Kitty and et eller andet. Fordi det andet, det er skråskrift. Ja, jeg er ikke så god til at læse engelsk. Så ja, jeg elsker det. Og så prøv lige at overveje det her sammen. Skal jeg lige prøve at tage det på? Okay, så jeg kommer lige her, hvor jeg har det på. Prøv lige at se det. Ej, hvor er det pænt. Jeg elsker det. Ej, det er så cute. Jeg elsker det. Jeg glæder mig til, at jeg bare sådan kommer på ferie, så har jeg det her tøj på. Og yes, hvor er det så cute. Og den her, den passer jo så godt til. Jeg elsker mit liv. Altså, det er det bedste. Men ja, tusind tak til jer, der har set med. Og husk at like og subscribe. Ja, det var bare det, jeg ville sige. Og sådan, det er så dejligt at have jer. Sådan, det er bare dejligt, når man keder sig, så kan man bare sådan, siger man, ja, der kan jeg bare lave en video, hvis jeg vil. Men det er virkelig dejligt, at I gider at følge med. Det er sådan virkelig rart. Og I må please abonnere, subscribe, like, alt hvad man kan sige. Tryk på klokken. Jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal sige. Jeg elsker jer. Jeg elsker jer. Også hvis det er drenge og sådan noget, altså. Ja. Og det der mærke, det klør. Og skal det her mærke op. Sådan der, så fik jeg mærke op. Okay, hvad for en? Det kan jeg ikke spørge om. I kan ikke skrive noget i kommentaren, for jeg er for lille. Men jeg vil bare sige tusind tak til jer, der følger med. Så ja, vi ses i en eller anden random video, som jeg plejer at sige. Vi siger bare, at hver video siger jeg random. Så hej. Vi ses en eller anden random dag. Hej.